Hej alle sammen, i dag skal vi lave en video. Og jeg har en af mine rigtig gode venner med, Yushin. Og ham har jeg kendt lige siden jeg har gået i børnehave, så det er ret lang tid. Og i dag skal vi prøve noget slik. Og hvor er det fra, Yushin? Det ved jeg ikke. Jeg tror, det er sådan noget fra Kina. Eller, jeg tror, det er købt i Danmark, men det kommer måske fra Kina. Og det er sådan noget plast. Det ligner virkelig plaster, men der står mænd lige her. Så. Og vi har sådan noget her, som vi skal prøve. Og sådan noget her. Så hvad for en skal vi starte med? Vi tager den her til sidst. Ja. Så den skal væk. Hvad for en af de her to? Jeg tror, vi starter med den der. Okay. Chocolate. Og det dufter af lakrids. Jeg hader lakrids. Hvad smager? 3, 2, 1. Jeg tror, du har sådan noget kokosmad. Det er lakrids. Og skal vi ikke også give den stjerner? Jo, vi kører 1 til 5 stjerner. Den her giver 3. Det er lige sådan, det var til. Så skal vi have prøvet den her. Der er flere forskellige. Vi prøver kun en af dem, ikke? Jo, jeg har taget det. Jeg beklager, hvis lyset bagved er lidt underligt. Men Så kom lidt derovre. Det her, det er en lille Haribo, som alle sikkert kender. Så. Du skal ikke spise? 3. Vis kameraet, hvad du har fået. Jeg har fået sådan her grøn. Jeg har fået et hjerte. 3, 2, 1. Må jeg bare slik. Den giver jeg en 2. 2 ud af 5. Jeg tror, jeg giver en 3 eller 4 på grund af, der er forskellige slikposer i og forskellige slik. Okay. Så prøv den sidste. Den her. Der ligner plaster. Det har vi aldrig smagt før. Ej, jeg er dårlig til at åbne den. Skal jeg prøve? Fanden. Okay. Undskyld, hvis det ser lidt underligt ud. Nej, det her, det klipper vi ud. Wow. Okay. Det er min gamle plaster. Bagved så ser den sådan her ud. Jeg tror ikke, det er plaster. Jeg tror, det er sådan et bolsje. Eller tykkegummi. Ja. Det kunne faktisk godt være tykkegummi. Nå, se, det ligner et plaster her. Jeg troede, at det var sådan her plaster, man bare skulle have i munden. Men det er sådan her. Så. Okay. Lad os prøve. Og prøve at røde mund. Og mamma. Det smager så godt i starten. Men god nok. Det minder mig om en slags chokolade, der smager mint. Okay. Den tror jeg giver 3. Også for mig. Så jeg har givet alle sammen 3, men så kan Jeg har givet 2 3'er og en 2'er. Okay. Så skriv i kommentaren, hvad for en slikpose I helst vil prøve at smage. Den her, eller den her. Ja. Og hvis der kommer 50 likes, så laver vi en til video. 50 likes? Ja. Nej, det kommer vi jo aldrig op på. Jamen, det må være. Okay, kan vi ikke sige 20 likes. Nej, 15, 10. Okay,
Okay, 15 likes. Okay, 15 likes. Hvis der kommer 15 likes, Så prøver vi at finde noget nyt slik, som vi så kender. skriv i kommentaren, hvad vi skal spise. Ja, og så skal vi prøve at finde det, og Ja, så så bestiller smager vi vi det på det. nettet. Og please hjælp mig med at få 100 subs, men jeg er ikke særlig tæt på, men jeg vil så Så gerne laver vi prøve. en sub special også to. Ja, på grund af, jeg har noget over 50 nu, så jeg er godt på vej. Så tak for at I så med alle sammen, og